Jamen, god formiddag. Jeg hedder Morten Stage, og først og fremmest et stort velkommen til webinar omkring effektiv planlægning i praksis og erfaring for Vallensbæk Kommune. Jeg er markedsansvarlig i Case by Case, og jeg glæder mig meget til at byde jer alle sammen velkommen. Det er anden gang, vi afholder dette webinar, og med mere end 100 tilmeldte første gang vil vi meget gerne gentage det. Og vi var så heldige, at både Tina og Ann fra Vallensbæk var klar på at fortælle om deres erfaringer igen. Så også et stort velkommen til jer begge to. I får dem at se lige om et øjeblik, så hopper de på. Tak. Vi har i dag omkring 90 tilmeldte. Så vil sige, over de her 2 webinarer, så har vi haft deltagere fra cirka 2/3 af alle danske kommuner. Så det er i hvert fald et emne, der er fokus på, og hvor der skal findes løsninger. Lidt praktik. Vi slutter senest 10:45. Der er åbnet for Q&A, som du gerne skulle kunne se i toppen af Teams, og alle er velkommen til at komme med spørgsmål. Og jeg forventer, at vi kan nå rundt om nogen undervejs, og inden vi afslutter. Vi sender efter præsentationen, altså efter webinaret, der sender vi Vallensbæks præsentation som pdf, og så sender vi en casebeskrivelse. Og jeg forventer også, at vi kan dele den her optagelse her. Men det handler jo om Vallensbæk, og det handler om deres erfaringer og løsning. Så jeg tænker lige at give sådan en helt kort indflyvning til samarbejdet med Vallensbæk. Og helt kort så mødtes vi med Vallensbæk for godt et år siden, hvor kan man sige, mødet endte med en opgave omkring FS3 datamigrering, altså forenklingen. Den blev løst for dem og for en række andre kommuner. Og det er en opgave, vi rigtig godt kan lide at lave på fagsystemerne, både KU og Nexus, da vi ved relativt meget om fagsystemerne, og også tæt connected både med KMD og Systematic. Så havde vi så i efteråret et opsamlingsmøde, hvor vi blev udfordret på, om vi kunne udvikle en løsning, der kunne understøtte kommunen og ikke mindst planlæggerne i deres daglige opgaver efter ny ældrelov og relateret til visiteret kontra disponeret tid. Og meget gerne i realtid. Der var helt sikkert også nogle andre krav ud over det, men det var sådan nogle af de vigtigste komponenter. Og vi er jo teknologihus, og vi har lavet en masse løsninger med fokus på procesoptimering inden for fagområdet og med data for fagsystemerne. Så det var selvfølgelig en meget interessant opgave og et område, vi har talt med flere kommuner om. Det har taget omkring 3 måneder fra opsamlingsmøde til lancering. Så Vallensbæk har allerede en periode i almindelig drift. Og løsningen, som hedder planlægningskompasset, som er i drift hos Vallensbæk, men også leveret til en række andre kommuner. Kære Tina og Ann, jeg fik jo ikke introduceret helt ordentligt, og det ved jeg, I gerne selv vil gøre. Så endnu en gang tak, fordi I kom forbi. Og jeg ved, Tina, du vil først give sådan en indflyvning til, hvorfor I ønskede en løsning, og hvad var udfordringen, hvad I gerne vil opnå. Og så ved jeg, Ann, du efterfølgende vil gå ind og vise elementer fra jeres løsning. Så rigtig stort velkommen til jer. Tak. Jamen, tak skal du have, Morten. Og det er ganske rigtigt. Vi er super glade for, at vi fik muligheden for at komme og fortælle om vores erfaringer i Vallensbæk Kommune i forhold til planlægningskompasset, og hvordan vi bruger data i det hele taget. Og helt indledningsvis så kan jeg sige, at jeg er sekretariatsleder her i Center for Pleje og Omsorg i Vallensbæk Kommune. Og min kollega Ann. Ja, jeg sidder som systemadministrator på omsorgssystemet. Jeg håber, I alle sammen kan se de slides, vi har. Ellers så må I lige råbe højt. Det er helt perfekt. Godt. Jeg tænker, vi så alle sammen ind i et helt nyt landkort sidste år, 1. juli. Jeg tænker ikke, der er mange her i det her webinar, som ikke kender ældreloven, så det er ikke fordi, vi på den måde skal gå ind og fortælle mere om den, men lige sætte et pejlemærke og nogle hegnspæle i forhold til, at det er en helt ny måde at se tingene på, som er meget mere gynger og karuseller. Når vi kiggede ind i ældreloven sidste år, så kunne vi godt se, at det var et fuldstændigt nyt styringsparadigme, vi kiggede ind i, hvor vi gik fra de visiterede enkeltydelser til at styre på helhedspleje. Det vi drøftede meget i vores kommune, det var, at borgerne skal have det samme serviceniveau som tidligere. De skal hverken have for meget eller for lidt. Det er bare en anden måde at styre på. Når vi kigger på helhedspleje på den måde, så giver det driften et rigtig, rigtig stort ansvar, når de skal til at planlægge borgernes hverdag. Det kræver et helt andet overblik over
alle borgerne, hvad er deres forløb, hvordan er de planlagte tider, der er noget justering op og ned, der er nogle gynger og karuseller, hvordan foretager vi den her justering? Og det, som vi synes var virkelig svært, det var det her med, når vi har en ældrelov, der er så båret af værdier i forhold til helhedspleje, med nogle sammenhængende pleje- og omsorgsforløb, så er det rigtig svært at køre gynger og karuseller i en virkelighed, der skal udmøntes i praksis. Og det var lidt den virkelighed, vi stod overfor. For lige at have sådan et baggrundstæppe for, hvordan vi har valgt at køre pleje- og omsorgsforløb. Og jeg fortæller jer det her, fordi det går igen i forhold til selve planlægningskompassets setup. Så har vi i Vallensbæk Kommune kigget de sidste 3 års serviceniveau for alle borgerne og fundet ud af, hvis vi skal have nogle pleje- og omsorgsforløb, som giver lidt mening med nogle gynger og karuseller, og hvor at økonomien stadig skal holde sig indenfor, så synes vi, at de her 5 forløb gav mening for os. Og det, man skal være opmærksom på, det er de her timeintervaller, der er. Så er der et gennemsnitsforbrug, som er den afregning, hjemmeplejen bliver afregnet for nu. Og så er der en borgerandel. Og for os, der har vi fremlagt det her som et politisk serviceniveau, som er det, vi ligesom går ud med til helhedsplejen i Vallensbæk Kommune. Det, som vi virkelig drøftede rigtig meget i vores kommune, det er, hvordan man går fra den her detailstyring, som visiterede enkeltydelser fra visitationen har været til, når man begynder at frisætte hele den her nye måde at tænke på. Hvad gør det for de datasæt, der er brug for? Altså, hvem skal egentlig have hvilke data, hvornår og hvorfor? Fordi vi kunne se, at det krævede nogle helt andre styringsmekanismer og en anden måde at styre på i forhold til ældreloven. Og det her, det er blot for at illustrere, hvad det er for en tænkning, vi har haft, at visitationen hos os, på samme måde som alle andre, er det første indledende møde med borgeren i forhold til, at det er dem, der visiterer og er myndighed for afgørelsen. Sådan er det selvfølgelig stadigvæk. Men nu får planlæggerne og teamlederne også et andet ansvar i forhold til at planlægge borgernes daglige hverdag, og dermed også styre på den økonomi, som der er. Og det er egentlig derfor, vi har skrevet delt økonomiansvar, fordi det her styringsparadigme, det rækker længere ud end blot til den indledende styring. Lige pludselig går fagligheden og det økonomiske ansvar hånd i hånd, når vi vælger at lægge helhedsplejen ud i driften. Så er der de faste teams, som også har brug for at få nogle andre data omkring borgeren for at styre helhedsplejen. Og så er der endelig den overordnede ledelse, som stadig har brug for en eller anden form for ledelsesinformation. Det her det er bare for at vise det billede, vi har haft i forhold til, hvordan kan vi egentlig kigge på den her frisættelse, som ældreloven kalder på. Så begyndte vi 1. juli at tænke over, hvordan kan vi egentlig få tingene til at hænge sammen. Altså vi havde nogle planlæggere, selvom vi er en lille kommune med 500 borgere, så kom de og sagde, jamen hvordan skal vi overhovedet have overblik over 500 borgere og 5 forløb med gynger og karuseller, og nogle er en gang om ugen, nogle har hver 14. dag, nogle har en gang om måneden, så er der 4 i mente, og så skal jeg lige regne lidt ud, og de sad med deres lommeregner og så videre. Så begyndte vi at lave sådan en timetabel for, jamen så kunne de i det mindste se, hvor mange minutter er forløb 5, og så kunne de måske selv regne ud, og det ene og det andet. Det var ligesom første runde, vi havde. Men der var stadig virkelig rigtig mange manuelle arbejdsgange og stor frustration for planlæggerne, fordi det var svært at planlægge, og det var svært at initiere den her helhedspleje i driften. Så som Morten også fortalte, så havde vi et møde med Case by Case i efteråret sidste år i forbindelse med en anden opgave, og udfordrede dem på, er der noget, vi kan gøre for at hjælpe planlæggerne med at styre den her helhedspleje og få omsat de værdier, der er i ældreloven. Vi har KURA som omsorgssystem, og vi var ikke interesseret i, at det var et system, som var et påhæng til, men det skulle være et system, som var klikket ind i vores nuværende system, så planlæggerne ikke havde endnu et overblik, de skulle se på.
Vi ønskede også, at vi kunne gå helt ned på de individuelle data på borgerne, fordi hvis helhedsplejen skal give mening, så er vi nødt til at være så tæt på borgerne, at det giver mening helt ud i borgernes hjem. Og så var vi interesseret i, at det ikke kun var et øjebliksbillede, men at vi også kunne kigge bagud i tid, fordi hvis vi skal have nogle af de her tanker ind omkring rehabilitering, så er vi også nødt til at se ind i, at det er en investering at rehabilitere, så måske er det fint nok, at der kommer noget ekstra tid i forløbet for borgeren, mod at vi kan se en gevinst senere hen. Så vi vil også gerne have den udvikling, vi kunne se mere end bare på dagen. Og det skulle være et værktøj, som medarbejderne kunne kigge ind i og give dem en nemmere hverdag. Da vi begyndte at udfordre case by case på det, og de begyndte at få nogle tanker omkring teknologien og så videre, så begyndte vi at modellere og udvikle denne her løsning. Og det vi gjorde, det var egentlig at få planlæggerne med helt ind i den indledende udviklingsfase, fordi det her er ikke et skrivebordssystem. Det er udviklet for, at planlæggerne og teamlederne kan bruge det som et værktøj. Og de var super gode til egentlig at se den løsning på sigt og kom med alle deres behov, ting de kunne se, som ville give mening. Er der noget visuelt? Hvordan kan det her give et godt overblik for planlægningen i det hele taget? Og det er mundet ud i, nu kan Anne selvfølgelig vise selve planlægningskompasset om lidt, men det giver ligesom både et overordnet overblik over de forløb, der er, hvad det er for nogle timer, der er i hele hjemmeplejen, men også ned på de individuelle forløb, hvor man simpelthen kan styre ned på den enkelte borger, både fra dag til dag, men også 4 uger bagud. Så synes vi, det gav rigtig god mening, hvis man også kunne sortere borgerne på de faste teams. Og det har givet god mening i forhold til, at man kan skalere ned på et dybere plan, og ikke stadigvæk skal have et overblik over alle de borgere, man har, men ligesom trykke ned og så sige, det her faste teams med 10 borgere, så er det dem, vi koncentrerer os om. Og så som Morten også sagde, det skulle gerne være data i realtid. Vi sad selv og broderede på noget ledelsesinformation på et eller andet plan på borgerniveau, og vi kunne se, at der kom sådan en måneds latenstid, og det kunne vi ligesom ikke helt bruge til noget, så det var vigtigt, at det også var i realtid. Men det var ligesom den opgave, der var i forhold til at skabe den løsning, som skulle give det værdi, vi gerne vil have. Så vil jeg sige sådan helt i udviklingsfasen og implementeringsfasen har vi egentlig brugt meget energi på at tale med planlæggerne om, hvad er det for en rolle, de får nu? Hvad er det for et mandat, de sidder med, når de sidder ude i driften? Og vi har brugt rigtig meget til at oversætte og være brobygger i forhold til at implementere planlægningskompasset ude i driften. Fordi det er et helt nyt styringsparadigme for mange medarbejdere, særligt for planlæggerne, når vi taler ny ældrelov. Så det kræver også en massering på mange områder, men vi har brugt rigtig meget energi på at tale om den nye rolle og ligesom have fokus på, hvad vil det egentlig sige at styre med ældreloven. Fordi det er et nyt styringsparadigme. Det vi kan se, som styringsværktøjet har medført, det er, at lige pludselig er der ikke fokus på alle de manuelle arbejdsgange, som måske sled planlæggerne mere, end man nok har tænkt. Men med planlægningskompasset giver det nogle andre faglige drøftelser, det giver nogle andre muligheder for at prioritere, hvad det er for nogle borgere, man vil snakke om, hvad er det for en drift, der skal hænge sammen, og i det hele taget gør det, at hverdagen bliver lidt mindre kompleks, end den ellers ville, fordi der er ingen tvivl om, det er virkelig svært at styre en helhedspleje og udmønte den i praksis ude hos borgeren. Men vi oplever, at fagligheden og det økonomiske ansvar får en anden tyngde, og det giver nogle andre drøftelser omkring borgerne. Altså er vi egentlig på det rigtige niveau for borgerne? Hvad skal der til, før de ligesom får et funktionsevneniveau, som passer til det, de kunne mestre? Og så en anden side af det her planlægningskompas, det er, at vi får en
et større billede af, om vi egentlig har ramt det rigtige serviceniveau. Jeg tror, der er mange kommuner, der har siddet og tænkt, de pleje- og omsorgsforløb, vi nu kommer til at lægge frem. Er det nu de rigtige? Er det nu det rigtige serviceniveau? Hvad er det for en målskive, vi rammer? Og der kan vi se, at de her data giver en anden transparens, og det er også gået op for os, at vi har 3 hjemmeplejeenheder, at der har været en større tyngde i den ene gruppe end den anden gruppe, og det har vi ikke, det har måske været en fornemmelse, men nu kan vi se det på et andet plan, fordi vi har et andet overblik. Men vi synes, at det her planlægningskompas egentlig giver mulighed for, at man kan have nogle andre drøftelser, både som planlægger og leder og borgere også. Så det har haft en værdifuld effekt i forhold til vores måde at styre helhedsplejen. Og nu tænker jeg, at Anne vil vise løsningen. Tak, Tina. Jeg starter bare lige med at fortælle jer, at det her kompas, det er selvfølgelig en demoversion, så der er ingen rigtige CPR-nummer. Det er alt sammen bygget op til det her formål. Kompasset har vi fået bygget op, sådan så at vi øverst oppe kan sige, at vi kan vælge at stå på alle vores teams. Vi kan også vælge at gå ned på de enkelte teamsområder, og i de enkelte teamsområder har vi nogle underteams. Dem kan man også vælge at gå ind i. Så springer jeg lige denne her oversigt over og går herned til borgeroversigten. På selve borgeroversigten, der har vi borgerens navn, adresse, CPR-nummer og hvilken team borgeren hører til. Hvis vi åbner, så vil vi kunne se, at vi i vores forløb har valgt på nuværende tidspunkt at have et indhold, som ser sådan her ud. Det kan man vælge alt efter fra kommune til kommune, hvad man vælger at have i. Hvis man vælger, at man vil have noget sygeplejefagligt i, så kan det også tælle med under forløbene. Så har vi noget visiteret forløb her. Den fortæller, hvilket forløb borgeren ligger i. Det gør den i den øverste bjælke. Den fortæller, hvilken tid vi har angivet i forløbet, man skal holde sig indenfor. Og den fortæller den afregning, der ligger i gruppen i forhold til, hvad de får af afregning for selve forløbet. Selve det forløb, borgeren ligger i her, forløb nummer 4, vil man så også kunne afspejle sig herover i en forløbsmargen. Så når borgeren er grøn i hele denne her forløbsmargen, så er det fordi borgeren har fået tildelt et forløb nummer 4. Så har vi en visiteret tid, som vi har med her. Det er altid visitationen, der sætter forløbets ramme, og det er planlæggerne, som navigerer på teamniveau om, hvor meget visiteret og tid borgeren skal have. Ud fra den, så har vi så noget, der er disponeret tid, som er det, der ligger i vores planlægning. Der kan man se her, hvor meget der er brugt ud af det forløb, borgeren har, og det vil så op til maksforløbet her give en mere tid. Man har en tid på 494 minutter, man kan bruge, før man skal op i et nyt forløb. Man kan også bruge det til at regne den anden vej. Vi har nogle dotter herover, som er grønne, og hvis borgeren er grøn, så ligger man inden for det forløb, man har fået visiteret. Hvis borgeren er gul, så kan den være gul nede i den lave ende. Den kan også være gul i den høje ende, og den indikerer, at der er 20% fra, at borgeren enten går ned i et forløb, eller går op i et forløb. Er borgeren med en rød dot her, så indikerer det, at den disponerede tid ligger uden for forløbet, og indikerer her, at man skal kigge på, om borgeren skal ned eller op i et forløb. Så har vi herover en udvikling
en graf her, hvor man ligesom kan se over de sidste 4 uger, hvordan borgeren har ligget. Det viser sig også op over her. I kan se noget tekst. Der kan man så se, hvordan har man disponeret tiden på borgeren og visiteret. Det vil også give en indikation på, for eksempel har vi en aftale her hos os om, at hvis en borger falder eller har influenza, så skal man ikke op i et forløb. Så har vi inden for en tidsmargen, at borgeren kan ligge uden for forløbet i en rumtid, før vi ligesom går ind og laver en ændring. Vi har heroppe, kan man vælge at få 4 uger vist. Kompasset her har altid en 4 ugers tid, den ligesom går tilbage. Det er fra indeværende uge og 4 uger tilbage. Så vi vil kunne se her, hvis vi er interesseret i at se, hvordan borgeren har ligget over de sidste 4 uger. Vi kan også sige, hvis man gerne vil vide, hvor var borgeren for 2 uger siden, så kan man vælge at vinge de uger af, man synes, der er aktuelle. Vi kan vælge at sige, at vi vil have alle borgerne. Vi kan også vælge at sige, at vi vil arbejde med dem, der har forløb 3. Så hvis man siger, at vi prøver at tage et team, og så vælger vi et underteam, så er vores tanke, at vi gerne vil have, at det her det skal op på teamsniveau. Så man åbner i et team, hvor der sidder flerfaglighed omkring bordet, og kigger ind i borgeren på det enkelte teams, så vil man kunne sige, jamen det er for eksempel de her borgere, vi har i hele det her teams. Så kan vi ud fra billedet her se, hvilke borgere vi har. Vi fortæller også her, at vi har 12 borgere. Og så vil vi kunne sådan arbejde lidt mere målrettet med at komme rundt omkring borgerne og se, hvordan de ligger og hvordan de har flyttet sig i forhold til deres funktionsniveau og behov, om der skal tilrettes noget i forhold til deres forløb. Hvis man i teamet nu vælger at sige, at vi har en uge, hvor vi fokuserer kun på dem, der går uden for rammen, så kan man trykke på den røde her, og ligeledes på dem, der er gule eller grønne. Så vil man få dem frem. Denne her borger hernede, skal jeg lige sige, nu kom der en frem, der var grå. Den indikerer, at borgeren er sluttet i et forløb. Ligeledes har vi en med sådan en pauseknap, som indikerer, hvis borgeren er indlagt, sådan så at de ikke forstyrrer den realbillede, der ligger. Hvis man så i det enkelte team vælger at sige, jamen nu fokuserer vi på alle dem, der er røde, så har vi en flueben her, man kan markere, når man i teamet har borgeren op i gruppen omkring flerfaglighed. Der kan man så vælge at sige, jamen nu sætter vi et flueben på denne her borger, og så vil den vise, at de antal dage siden det er, vi har ligesom haft gennemgået denne her borger på teamsniveau. Man kan altid, hvis man har en borger, man specifikt vil finde, fremsøge her på navn eller CPR-nummer. Og man kan ligeledes, hvis der er nogle ændringer, trykke på opdatering af et billede. Så opdaterer den til realtiden. Vi kan vælge som sagt at pensle vores forløb ud i forhold til, hvad for nogle forløb vi gerne vil have sat i fokus heroppe, ud fra det enkelte team. Heroppe i planlægningsoversigten, der vil vi kunne se, nu stiller jeg mig på alle, så vil vi kunne se, at vi har 102 borgere her. De 102 borgere, de har en gennemsnitstid, som er lagt heroppe i. Det vil sige, at den øverste niveau på alle teams, de får en betaling for det, der ligger oppe i det her felt. Ud af det har de disponeret det her. Så det vil sige, at de har en afvigelse på det, der ligger herover. Den afvigelse, den indikerer, at selve på overordnet niveau, der har man denne her tid, før at man ligesom sætter penge til i det enkelte område. Og vi har valgt, at det her det skal være med til planlæggerne. Egentlig er det ikke planlæggerne, der har det overordnede økonomiske ansvar.
Men vi har alle sammen et ansvar for, at kommunens økonomi den hænger sammen. Man har et ansvar for, at borgerens serviceniveau er selvfølgelig det vigtigste, men vi har også et ansvar for, at vi kan kigge ind i, hvis tingene de skrider, sådan så at man kan komme med en hurtig tilbagemelding. Den tilbagemelding vil man også hurtigt finde. For eksempel vil vi kunne se på et økonomisk plan, hvis vi tager alle vores niveau, eller forløb 5 eller 4 her, og alle sammen de nu lå heroppe med en gul dot i den høje ende, så indikerer det også, at vores forløb måske skal bygges om i forhold til, at så ligger af borgers, så er der en anden tyngde i forhold til borgeren, som vi skal have kigget på, og det gør, at vi kan bremse en eventuel skridning i økonomien. Eller det giver i hvert fald en idé om, er det serviceniveauet, der er ved at skride, eller er det fordi, at målgruppen er blevet dårligere? Det er i hvert fald en opmærksomhed, fordi alle skal jo ikke have maks i tiden. Nogle skal også have minimum inden for et pleje- og omsorgsforløb, men vi er nødt til at balancere økonomien med det serviceniveau, som borgeren har krav på i forhold til deres funktionsevneniveau. Men det kræver en drøftelse af, hvor ligger de henne. Ja. Og hos os, der er det sådan, at alle borgers forløb, de visiteres og i form af afgørelsesbrev fra visitationen. Inden for selve forløbet, der er det vores planlæggere og teamet, der administrerer den tid, der er som minimum og maks. Skal man øge et forløb, ændre det op eller ned, så foregår det i teamet, og der er også visitator til stede, så det er dem, der ligesom også har en afgørelse på det. Ja. Men det er fuldt ud driften, der styrer intervallerne inden for forløbene. Ja. Jeg hopper lige over her, bare lige for at vise, at oppe i denne her lille ikon, der er der en super fin guide til, hvad de enkelte faner de indeholder. Og den er super intuitiv, den er nem at bruge, og den er nem at forstå. Jamen det var lidt om vores præsentation af, hvordan vi har valgt at gribe hele den her nye måde at styre helhedsplejen på i forhold til ældreloven, og det er jo bare en måde at gøre det på. Jeg kan sige, at vi har også som en overlægger lavet et overordnet ledelsesinformationssystem, og jeg ved, at Case by Case også har et taktisk lederkompas, som er en overlægger til de helt overordnede databehov, som man kan have. Så det her kan ikke stå alene, men det kan ligesom være med til at supplere det overordnede ledelsesinformationssystem, og jeg tænker, at tilsammen giver det et rigtig, rigtig godt overblik over, hvordan kan vi både styre i driften og på det helt overordnede plan. Så har I nogle spørgsmål? Ja, tusind eller tak, vi gerne, Tina og Anne. Ja, der er kommet spørgsmål, og jeg tillader mig at tage dem sådan lidt i en vilkårlig rækkefølge. Ja. Forstået det, hvis nok nå rundt om dem alle sammen, tror jeg, men der er lige kommet et spørgsmål omkring med kurer og data, og det er rigtigt, det vi kigger ind i her, det Vandensbæk har, det er kurer, og når vi trykker i realtid, så opdaterer den at sige, når der er ændringer i kurer, og trykker på realtid, så laver vi ændringer i planningskompasset. Og vi har også bygget løsning til Nexus, så det I ser her er både tilgængeligt på kureplatformen og på Nexus som udgangspunkt, så vi har leveret også til Nexus kommuner. Det var et spørgsmål. Så hopper jeg lidt længere ned. Hvordan kan det være, at visiteret tid og gennemsnitstid på forløb ikke er ens? Det er et spørgsmål til demoen, tænker jeg. Ja. Ja, det er fordi, vi har for eksempel her, der kan man se, at vores forløb nummer 4, der kan man have fra 600 og til 1199 minutter. Inden for den ramme, der kan man visitere og disponere alt det, man vil, enten op eller ned. Så derfor så er de ikke ens. Vi har ikke valgt at visitere. Jeg ved, at nogen de visiterer et pakke eller et forløb, hvor den har denne her gennemsnitstid. Men vi har simpelthen valgt at strække elastikken lidt og sige, at de har en fleksibelhed inden for det forløb, der er visiteret, og de minutter, vi har valgt her i kommunen. Og gennemsnitstiden var jo det serviceniveau, vi lagde frem i forhold til,
hvis vi skal have gynger og karruseller til at fungere med den samme budgetramme, hvad skal vi så cirka pejle os ind på? Ja. Og det er netop de her gynger og karruseller. Så hopper jeg lidt i det, fordi du hopper ind til første Q&A, Peter, der skrev, har et overslag på ressourceforbruget i implementering af planlægningskompasset. Og så tænker han her på systemadministrator, det er jo dig, Anne og Nana, men også i forhold til ressourceplanlæggere og ledere. Kan I sætte på enkelt ord på det? Altså nu kan man sige, at vi var lidt på forkant herude, og ikke for at højne mig selv, men jeg har en baggrund som superbruger i Kurplan. Så det gør også, at meget af det opstartsmøde, der var, kunne jeg ligesom tage på en gefylen, inden vi ligesom fik planlæggerne på banen og fik finjusteret. Så vi havde lavet sådan en grov skitse, så vi stod ikke helt på bar bund til at starte med. Så det har selvfølgelig trukket noget tid fra driften, men hvor meget tid vi egentlig har brugt på det, det har jeg ikke lige. Nej, der er selvfølgelig både den tid, du har brugt, og den tid, som driften har brugt. Og en ting er, når man mødes til møder. Vi har måske haft møder en gang hver 14. dag af x antal mennesker gange 3 måneder. Ja, jeg kan så kommentere, I var jo det første, vi byggede det til, eller sammen med, kan man sige. Så vi brugte jo noget tid på også at finde den rigtige form. Du var lidt inde på det, Tina, også. Kan finde den rigtige. Vi lavede en mock-up, og så prøver vi at vise det, og sige, er det her, vi skal sigte efter, ikke? Så den tid, tror jeg, det kan vi se, når vi implementerer det i dag. Vi har jo implementeret det til nogle andre kommuner efterfølgende. Både Nexus og Kure, som sagt. Og der kan vi se, det tager, vi siger i PT, det tager mellem 2 og 4 uger. Men det kræver også, at man har IT på plads, for eksempel. Så det er en del, man lige skal have afklaret først, ikke? Men det er jo, som du siger, Morten, ved at være med til at udvikle løsningen. Jeg tror, når man lidt anderledes. I de andre kommuner vil det være noget andet. Ja, det vil være en tilpasning af det, der passer til den enkelte kommune, ikke? Ja, exakt. Men til vores udgangspunkt lige nu, vi har en ressourceplan på det nu, og vi har nogle steps, der siger vi 2 til 4 uger. 2 uger måske urealistisk, men 4 uger er realistisk i forhold til implementering. En anden spørgsmål, som Peter lidt inde på, det med ressourceplanlæggerne, det var også noget, har I haft medvind for planlæggerne, eller har I haft modstand for planlæggerne? Det kunne være sådan et retorisk spørgsmål. Der har været medvind. Det har der i den grad. Den der sådan, store regnemaskine, de skulle have frem, og hvis der kom en medarbejder og sagde, at Oda skal have 10 minutter mere hver dag, så skulle de sidde og regne ud, hvor meget er det så? Går jeg så over, eller går jeg over? Altså, hvor skal jeg hen? Der giver det her jo et mega godt billede af, at det resultat, der står herovre i balancen, den viser jo ligesom, hvor meget har jeg tilbage at tage af det forløb. Så det har givet super meget til dem. Ikke både kun til dem, men også til de øvrige faggrupper, som også godt kan se ind i det her. Der er rehab-terapeuter, som også synes, det er spændende. Visitatorerne er begyndt at arbejde lidt i det og forberede sig på nogle teamsmøder på nogle borgere, de gerne vil have sat i fokus også. Så der er medvind alle steder. I hvert fald i forhold til systemet har de synes, det faktisk var deres værktøj. Ja. Jeg tror, man skal bruge noget tid, det har vi også selv brugt på. Hvad vil det sige, og det gør alle kommuner jo på hver deres måde, hvad vil det egentlig sige at få ansvaret for at planlægge driften derude? Altså så er vi igen tilbage til faglighed og økonomi, og der kan jeg da huske, at de stejlede sidste år, når vi begyndte at snakke, nu sidder du faktisk og disponerer nogle penge. Nej, jeg disponerer noget til borgerne. Ja, men det har den her konsekvens. Og den købte de ligesom ind på en anden måde, da planlægningskompasset begyndte at blive visuelt tydeligt. Fordi så bliver det ligesom noget andet, end når der bare sidder nogen og fortæller, jamen det her det er også økonomi. Nej, jeg går på arbejde, fordi jeg gerne vil gøre noget. Ja, men vi får ikke noget ros for at komme og bede om 10 millioner næste år, fordi vi ikke havde styr på serviceniveauet. Så på den måde har det givet et andet visuelt overblik for, hvad er egentlig deres rolle nu. Altså igen, det er en anden styringsopgave. Se. Jeg sætter mig lige at rulle videre. Visiterer I forløb til de enkelte teams eller til hjemmeplejen generelt? Til hjemmeplejen. Altså til den enkelte gruppe, kan man sige, teams, for eksempel nord eller syd. Ja. Og så planlægger de på deres underteams.
Så er der igen et spørgsmål her. Er det rigtigt forstået, at I bruger visiteret tid til, at visitationen ligesom kan afgive deres bud efter første møde med borgeren? Ja, det gør vi, og det kan man gøre på mange måder. Det har vi valgt at gøre her for at hjælpe medarbejdere og planlæggere i forhold til hele den her nye ældrelov, og det her med at gå fra enkelte ydelser og til forløb. Så ja. Visitationen kommer med deres første pejlemærke inden for forløb 4, jamen så er det cirka det her pejlemærke, fordi vi kunne se, at det var svært faktisk at planlægge ude i driften, hvis de havde 1-4 timer. Hvad skal jeg planlægge med? Ja. Så vi har egentlig prøvet, at visitationen kommer med deres første pejlemærke, og så er det op til planlæggerne og driften at finde ud af, hvordan får vi så den her helhedspleje til at gå op. Ja, og de kan til enhver tid ændre, lige så snart forløbet er lavet i den tid. Så hvis visitationen har givet x antal tid til et eller andet, og de i første møde med borgeren siger, at jeg vil gerne have lidt mere eller lidt mindre, så ændrer de selv i tiden. Så er jeg så glad for, at du sagde før, Anna, du er ekspert, superbruger i Kurplan. Nu kommer der spørgsmål omkring det. Det kan jeg i hvert fald ikke svare på. Borgerens tilknytning til Teams og underteams, er det på baggrund af rutetilknytningen i Kurplan? Altså, den tæller jo alt det, der ligger. Altså, den tæller alle de... Når du har forløbet og alt det, der ligger under, så er det ligegyldigt, hvilken rute den ligger på i Kurplan, så tæller det herover i. Så den samler det, uanset om det ligger i et andet tilhørsforhold, som kan være en aftenvagt eller en nattevagt, så det er jo, hvad man vælger som kommune at sætte det op til, at der skal tælle med. Vi kunne også vælge at sige, at vi kun ville have, at denne her planlægningskompas, det talte om dagen. Så var det kun det. Men den tæller alle de, der ligger, selvom borgeren ligger på 3 forskellige ruter på samme dag, så vil den tælle det samlede billede af borgeren. Det var det svar nok? Det håber jeg. Ja. Som sagt, det er ikke et område, jeg lige kender så godt, som du gør, kan jeg høre. Men det så tænker jeg, så kan vi tage snakken efterfølgende. Og dem, der skriver ind, er altid velkommen til at skrive til mig efterfølgende. Vi sender som sagt noget materiale ud kort tid efter. Så kan man bare svare retur der. Så bliver jeg spurgt om, at det er korrekt forstået, at dette værktøj, altså planlægningskompasset, er en visning af, hvad der er planlagt, leveret, og selve planlægningen foregår som vanligt, for eksempel i Kurplan. Ja, altså så det er bare ja, både og. Den viser ikke det, der er leveret. Det har vi ikke med her, så det gør den ikke, men det er korrekt forstået, at borgerens planlægning foregår i Kurplan. Godt. Jeg kigger lige. Jo, så blev det spurgt, det der du var inde og vise, det med fluebenet, det med at kunne tilføje fjerne. Kan du prøve at vise det igen, hvordan du gør det? Der er faktisk en borger her, hvis vi tager Alex her. Ja. Der kan man se, at fluebenet her, det er grønt. Og det vil simpelthen sige, at det er 1 dag siden, at borger har fået markeret det her flueben, og man har haft borgeren oppe på Teams. Okay. Hvis man nu skal fjerne det på et tidspunkt, hvad gør man så, hvis man finder ud af, at nu skal vi have Alex op igen? Ja, så fjerne fluebenet der. Altså, så kan vi trykke, og så vil den vise, at det så er de nye dage. Altså, hvis man ligesom vælger at gå ind igen, hvis der er gået 100 dage, og man vælger at gå ind igen, så kan man ligesom starte den forfra. Yes. Og det var for at få den her prioritering af, at det ikke altid de røde, man kun skal kigge på. Og måske er det de røde, man kigger på hele tiden, at det lidt blev de samme. Men hvordan får man egentlig sorteret i det igen? Altså det er sådan en sorteringsmatrix hele tiden. Og det, jeg kan nævne, det var sådan et kundeønske, der kom efterhånden, som vi var i gang med at implementere det, kan man sige. Så kan vi ikke få en eller anden overblik, så vi ret hurtigt får et overblik over, hvem skal vi kigge på, hvem skal vi ikke kigge på, hvem har vi kigget på inden for et dage, for eksempel. Ja, det er præcis. Et sidste spørgsmål. Det er en, der Louise, der spørger tillæg til spørgsmålet om visiteret tid. Hvorfor er der en borger med visiteret 705 og en anden med 545? Begge er i forløb 4. Ja. Er det myndighed, som er visiteret minutterne forskelligt? Nej, det er simpelthen begge borgere, nu skalerer jeg dem lige ned ved at gøre sådan her, og tager forløb 4. Man kan se, at selve forløbet, selve forløb 4 her hos os, der kan man have, det mindste, det starter på 600 minutter, og man kan maks have 1199 minutter.
Så er der nogle borgere, der har brug for at få 705 minutter. Nogle borgere har brug for at få 910 eller noget andet. Den pågældende borger, der har de her 545, de ligger jo så uden for forløbet. Og den vil vise sig her, at borgeren her skal op til vurdering og skal ned i forløb nummer 3. Så derfor er der faktisk hurtigt et pejlemærke her, der vil sige, at der er nogen, der skal ind og kigge på den her borger i forhold til, at borgeren ligger i et forkert forløb. Så vi kan vælge her, at vores borgere de må have fra 600 til 1199 minutter i de her forløb. Og afhængig af deres funktionsevne tilstand, er visiteringen så forskellig, afhængig af, hvad de har behov for indledningsvis. Ja. Yes. Jeg nåede at sige indledningsvis, at vi kører til kvart i 11, 10:45. Og vi har 1 minut igen, og der er stadig nogle spørgsmål herude. Jeg kan se, at der begynder at komme nogle omkring økonomi og sådan nogle ting. Og så jeg tænker, alle er meget, meget velkommen til at skrive til mig efterfølgende. Jeg skal nok prøve at holde øje med, eller gennem Q&A-spørgsmålene også. Men når vi sender materiale ud, så bare reply til mig, så skal jeg nok sørge for, at der bliver svar på det som udgangspunkt. Jeg tænker egentlig at først og fremmest sige tusind tak endnu en gang for en super god præsentation. Der har været gode spørgsmål, så der er i hvert fald, som jeg sagde indledningsvis, der er en stor interesse for det her område her, og finde løsninger på det. Der er jo forskellige løsninger på det her, og det er også grebet forskelligt an på den del. Det vi gør efterfølgende, det er som sagt at sende en mail ud til alle deltagere med dine slides, Tina, det er korrekt, som pdf. Så har vi lavet en casebeskrivelse tidligere, den sender vi også med. Og hvis vi synes, det er en god optagelse, vi har lavet, så sender vi også en link til det som udgangspunkt. Så jeg tænker med de afsluttende bemærkninger, tusind tak til jer to, og tusind tak til alle sammen, der lyttede med. Tak for i dag. Selv tak for i dag. God dag. Hej. God dag.